Records. Ja. Experimenter. Skud til Nicolaj Andersen fra Lex Studio. Christian Fie for at sælge billige snus med lokal lortedealer. Og Anders Seif for at holde ud. Ja! Fundet, nu er vi ved enden. Er det første år til 1000 år, 15 år. Det gik alt for hurtigt, det gik alt for hårdt. Nu vil vi gå igen, og hvad der skete de første år. Først så har vi Saki, der lavede zigzaggi. Han sagde så meget, han kunne reseller på den Bugatti. Kettle, han blev lidt for flækket. Han sippede indtil han blev kommet til svækket. Folk de deler muffinkoder, de vil have nogle likes. Det er 9 gange nu. Jeg kan se skins, gæt hvem der rykker. Hold lige på en snap af din gris, hvor du trykker. Jeg kan se du i tørken, chap, at du er celibat. Lige så væk er blotten din, ligner en asiat. Jeg ved at du ved det, men skal jeg lige fortælle. Jeg var sammen med din gris, og tro mig det er legende. Siger hun skal sokke, mens jeg spiser panakke. Hun ser at du ringer, men hun tænker bare fuck it. Vi laver ikke ren, men en gang hun stram. Der er ikke så meget gør, fordi jeg kender din kram. Hun har været nede på mig, stadig hendes dummer. Jeg kender din kram, fordi jeg kan det blive dummer. Pusten bliver tung, og jeg skrider for en bogen. Og jeg kender din kram, fordi jeg kan det blive dummer. Hun har været nede på mig, stadig hendes dummer. Jeg kender din kram, fordi jeg kan det blive dummer. Pusten bliver tung, og jeg skrider for en bogen. Og jeg kender din kram, fordi jeg kan det blive dummer. Svinger med din kran, som jeg svinger med klichéer. Jeg ligger med en gis, mens du ligger og nanerer. Vi har en sofa med banats, du har et bord fyldt med shafts. Din dame giver en gas, men jeg vil bare shoppe sass. For vi ved begge, hun vil bare have en rapper. Holden på en skyt, mens hun visker Judas Tammer. Bunder en DP, mens de kralder på knæ. Mine tekster er dumme, men hun synes jeg er grædt. Der er ikke noget der, jeg vil elske at forføre dig. Min dame skal for høj, fordi jeg kan ikke høre dig. Jeg bruger for rengøring, gør din gis til min stuepige. Selvom vi er dårlige, har vi stadig vores groupies. Spammer min phone, har gjort det i ugevis. Hun er lidt for meget, så jeg laver hendes roomies. Du spørger dig selv, kan det virkelig blive dummer? Ja, det kan det, jeg har skrevet sammen med en bog. Valgte at vide,